Jeg skal lave en Q&A, fordi I har sendt mig nogle spørgsmål, og dem vil jeg svare på i den her video. Og den første har skrevet, om jeg har nogle søskende. Og ja, jeg har en storebror og en tvillingebror. Og så er der en, der har spurgt, om jeg har en kæreste. Og nej, jeg har ikke en kæreste. Har I spurgt, om jeg går til nogle sport? Og nej, ikke lige nu, men jeg har gået til gymnastik, og jeg rider jo også. Så det er også en sport. Hvad er min yndlingsfarve? Det er sådan babylyserød eller beige. Har du et kæledyr? Og så har hun også skrevet, PS elsker dig og din video, og det var bare lige at sige tusind tak for. Og ja, jeg har faktisk mange kæledyr. Jeg har en hund, 2 kaniner, vi har en undulat, vi har en kat, vi har heste, og sådan, vi har høns. Vi har rimelig mange dyr, og vi har også hamster. Hvad hedder jeg? Jeg hedder Silje, og det står også på min kanal. Og så er der en, der har spurgt, hvor fedt land jeg har rejst til. I sommerferien, så har jeg flået til Italien og været på krydstogt. Og så har vi været i Grækenland, Montenegro, Italien og jeg kan simpelthen ikke lige huske det andet land, vi også var i. Og så er der en, der har spurgt, hvor gammel jeg er, og jeg er 11 år. Så tak fordi I så med. Håber I kunne lide at se den her lille video, som jeg har lavet. Så husk at smide like og subscribe. Hej hej!